Jeg tror snart en dag, der kommer nogle kunder i Charles Fødselsdags. Goddag. Goddag. Hvad skulle det være? Mine gæster? Sådan en til 100 kroner, tak. Bare en her til dig. Hvad siger du af? Vi ses, min ven. Det var øl. Goddag. Goddag. Hvad skal du med? Goddag. Det er fint. Hvad skulle det være? Bilister? Så bliver det 100 kroner værd. Jeg har altså kun en tilbage, så jeg bliver nødt til at... Det her hos os, så deler vi på Charles Fødselsdag. Deler vi. Ja, tak.